Element Sejlersættet fra Matic Marine er et sæt, hvor du får rigtig meget for pengene. Så derfor anbefaler vi det til tursejlere, efterskoleelever og nye sejlere, der er lige startet på sejlerskolen. De sejlebukser, der er lavet i lette materialer med en dobbeltcoating, som sikrer, at bukserne er vandtætte, vindtætte og åndbare på én gang. Du kan vælge mellem salopetteudgaven, som jeg er på her, eller de almindelige sejlerbukser med seler. Det er en sejlerjakke, som er lavet af lette materialer med en dobbeltcoating, som sikrer, at jakken den er vandtæt, vindtæt og åndbar på én gang. Jakken har en god pasform, farvet hætte, som sikrer en god synlighed, en god lun krave og håndvarmelommer.